Vi skal forklare om rotation af graf om y-aksen. For at forklare dette begreb, vil vi gå ud fra en rumfangsform, som siger, at det kan nok være delta v er lig, det er god til det, 2 pi gange f af x til i og gange x til i og gange delta x. Og sammenhænger vi formlen med tegningen her, så kan vi se, at volumen af den her, hvad kan man sige, trommel her, det er 2 pi, fordi det er hele vejen rundt i en cirkel, gange funktionen af x, som i det her tilfælde højden, gange middelradiusen, gange delta x. For at få eller udregne hele rumfanget af fx her, så gør man det, at man deler den op i nogle ringe, hvor man så sætter nye ringe ud på tromlen hver gang. De ringe er defineret som i. Og så vil jeg se hernede, der starter man med den eneste ring, som er 1, og den går til så n, og det vil så sige, at den er uendelig. Det kan du se ved, at vi sætter delta x lige til 0, så det vil sige, at den går fra delta x til uendelig. Fordi at den så er uendelig, så kan man så gøre det, at man sætter den ind i integraltegn. Når man så har sin integral, så kan man til sidst regne den ud i sit kasseværktøj.